Jeg skal prøve at trække nogle kort til jer, der gerne vil høre det i community, og jer, der ikke vil høre det i community, eller uden for community, jer, der ikke vil høre det. I forlader bare chatten nu, og I behøver ikke at skrive en kommentar. I skal have noget kærlighed på jorden, og det får vi altså ikke ved at tale grimt til hinanden. Det gør vi bare ikke. Der er ikke nogen, der kan lide det. I ved det godt fra den der plante, man fik, når man var flyttet hjemmefra i 80'erne. Eller altså også specielt meget, når man var blevet skilt, så var det rigtig sjovt. Husfred hed den. Ligner nærmest en lille karse, eller sådan en rund karse. Anyways. Okay, der er meget på hjertet. Jeg starter bare. Det, som vi har brug for at høre lige nu. På hovedet, ikke? En ny begyndelse med intellektet. En triumferende succes på hovedet lige nu. Der er nogle succeser, som er blevet udskudt lidt i øjeblikket. Fordi at der er lige brug for noget shadow work her, før at man launcher den nye smadre gode idé. Sin triumferende succes. Der skal man lige kunne rumme det måske. Arbejde i hvert fald lige med skyggesider. Så er der firm foundation. Altid godt lige at arbejde her med, her sidder nyrerne, som jo er frygten. Og så hele rodchakret. Det er altid godt at føle sig sådan solidt godt plantet. Der også sådan i baggrunden af den her krop et bjerg, som er ligesom, du ved, okay, sten hele vejen ned. Bjerget. Lav bjerget tit derhjemme. Mærk universet. Bare ved, det er der. Det kan godt være, at det føles helt fremmed for dig. Den kom i hvert fald på hovedet, så det er sådan noget universet. Ej, hvad er det for noget? Det har jeg ikke, det er jeg ikke vant til at tænke over. Men bare ved, at når du laver firm foundation, så er der jo en sol over solen, eller hvad man siger. Og så når du kommer i den tilstand, at du kan rumme ligesom begge dele på én gang, altså både ligesom jordforbindelsen og ligesom at forestille sig, at man har en trakt ned oppefra, som ligger sådan, hvad er det? Altså en potteplante overhovedet. En krukke, ligesom faktisk vandbæren har sådan en krukke oven på hovedet, ikke den der. I det hele taget en rigtig god sang at synge, fordi man får ligesom rettet op i ryggraden, fordi man tænker, man har den der vandkrukke oven på hovedet. Så den vandkrukke, som jo også er energien i Tai Chi og Qigong, man forestiller sig også, at man har vandkrukken, eller fornemmelsen af sådan en lys bogle, eller hvad hedder sådan en kugle inde imellem her. Og så sidder man ligesom bare og kigger på den. Altså, sådan, wow, kan jeg så, hvis jeg er med, kan jeg så, uden at tage, altså ja, det kan jeg, og det er ligesom at have to kopper med vand, som man hælder med. Og så når man kan det, når man kan hælde sin energi sådan her, fra den ene hånd til den anden hånd, og føle, at man ikke spilder noget, at det maks giver sådan en diffusitet, en fugtighed, så, og det kan man blande, fugtigheden, kan man ligesom blande med sin ønsker og sine affirmationer. Det kan både være det, man ønsker ligesom at give slip på, at sådan dårlige minder og
følelser, andre menneskers følelser, måske en stemning, man havde, efter man gik ud af det der rum, eller sådan noget. Det var jo okay, rimelig nemt at mærke i den her karantæne. Men så noget, man havde fået med fra kantinen, hvor man kunne mærke sådan, bagefter, eller da man kom hjem sådan, Men bare bevidstheden om, at man kan puste, ånde faktisk, tunghed inde i kroppen ud. Når man kan det, så vil man opleve en opfyldelse af sine ønsker. Igen, så står han jo i et brus af damp. Det er som en ret lukrativ stilling at være i. Igen af de to vandfald, der står ned der. Fint, tak. Og de her faldt også ud. Og den ene er Wisdom. Six of Cups, det er også sødt. Disruption på hovedet. Og Prosperity Begins. Det er fedt. Altså de her triumferende succeser, vi lige skulle vente lidt på, som er sat lidt på hold, kan have noget at gøre. Det er noget med noget wisdom her. Og det fede er jo, at sværene altid er mental energi. Så når der bliver åbnet en bog her, hvor det skinner op fra, altså nærmest mere end en fuldmoden sol der, høstsolen der, så er det wisdom. Der står også ligesom sådan et par nede ved huset med et barn. Og så er det sådan en hund, der ligesom, om det er hans eller deres, det ved man ikke. Det er nok deres, fordi den er sådan ret velplejet, ikke? Men så så tænker man bare, at der er en mental klarhed, der gerne skulle ligesom fundamentere sig så meget, at den nærmest skulle skrives ned af visdom, som vi skal se på lige nu. Som jo rigtig meget så handler om vores skyggesider, eller det at arbejde med skyggen, skyggesiden. De deler på en måde den torch, altså fakkel, men det var jeg dog ikke lige, men stav. Og på en eller anden måde ser det jo meget ligeværdigt ud. Sol og måne måske. Altså kropslighed og intuition. Eller... Nå, men det er i hvert fald blevet valideret med material and spiritual prosperity. Som er, som jeg læser det, seks kopper. Men det er jo igen foreningen af de to vandfald eller vandsøjler der. Og sin egen skyggeside og lyset eller yin og yang eller den forholden sig til balance, hvad er det og sådan noget der. Når man kan det, så er der igen det, altså når man kan det, og så også måske endda tro og mærke universet, så ved disruption og altså fastlåsthed på alle mulige måder og selvudlæggelse og I'm not half the man-agtigt. Man vil blive hel, for den lå på hovedet. Og så er det, at man vil have en følelse af at være opfyldt med sine ønsker. Altså at man får hvad man ønsker sig. Og så, jeg synes faktisk, det er meget smukt. Altså, først så tænkte jeg, ej, det er næsten helt synd.
prosperity begins reversed. Så tænkte jeg, ej, det er da synd, at vi ikke bare kan starte med at gro og vokse med det samme. Men så kunne jeg alligevel godt lide ideen om pausen. At selvom at vi nu kan sætte i gang, når for eksempel kantinen er overstået eller sådan noget, så føler jeg med det her kort, at det er sådan, nej, vent lige lidt med at sætte i gang. Det er jo på hovedet. Det er jo, at man venter med at sætte i gang. Man venter med prosperity. Prosperity kommer ikke endnu. Frøet spirer ikke endnu, modner ikke endnu. Måske skal frøet lige have lov at lande først, for man ved jo godt, at så for oven, så for neden. Så hvis man nu, og det vinder omvendt, og det med, at vi siger, at det er åndsverdenen, der snakker til os nu, så siger de, I har det meget vildt fysisk hernede. Det er meget overdådet i de taber nærmest bare frugter, fuldmodende frugter, uden at samle dem op. I er blevet lidt åndsfattige. Kunne vi ikke lige lade det spire lidt, sådan, så vores forankring herop til universet også kan blive stort og flot og frodigt og tabe frugter af overflod. Det var, hvad jeg vil sige, tror jeg. Så jeg siger tak og for i aften. Og det, vi skal arbejde med for at kunne move on, er vores hjertechakra. Den grønne farve. Og det er dejligt, det forår nu jo lige om lidt, så man kan jo sagtens gå ud, og så kan man move on der ind i lyset, ikke? Med et utroligt smukt antændt hjerte. Fyldt med brændenælder og skvadderkål og mælkebøtter og bøgeblade og alt det, der kommer op nu. Man kan godt spise det, eller lave en te. Det er det, de siger, at man skal gøre. Så skal vi huske al den ro, vi har fået nede i sakralchakret af den her tid, som vi dog trods alt alligevel har lært. Bare, de siger, vil du ikke godt være sød og huske lyset nede i dig? Jeg kunne blive ved, men vi ses.